Nikolaj Stenvang og Mikkel Sigvart vil gerne fortælle noget om opgaven 9.13, der handler om greenhouse. Opgave 9.13.1. Forsøg at formulere den idé, du mener greenhouse driver deres virksomhed under. De vil sælge tøj i hjemlige omgivelser med god kvalitet til en rimelig god pris til kunderne. Opgave 3. Hvilke vækststrategier anvender Greenhouse? De kan bruge af blandt andet markedsudvikling, fordi de anvender geografisk ekspansion til at udvide deres marked. De kan også bruge af produktudvikling. De prøver hele tiden at forbedre deres produkter og skabe nye designs, der er modrigtige. Markedspenetrering bruger de også. De prøver at udvikle deres marked og øge deres andel med 30-35%. Diversifikation, den har vi sagt, den er ikke relevant, fordi at Greenhouse ikke gør brug af nogen former for diversifikation. Spørgsmål nummer 4. Hvilke væsentlige omverdensforhold kan påvirke Greenhouse? Der har vi valgt at kigge på økonomi, kultur og kunder. Hvor økonomien, hvis vi fx er i en finanskrise, der prioriterer folk ikke modetøj særlig højt, men hvis økonomien så er i fremgang, køber folk flere luksusvarer som modetøj, som Greenhouse sælger. Kulturen ændrer sig også hele tiden, som moden for eksempel også gør, så de må hele tiden følge med, og det koncept Greenhouse bygger på er selv noget nyt, som følger af kulturændringer. Kunderne er absolut de vigtigste for Greenhouse, fordi det er dem, der skal sørge for, at Greenhouse kan vækste. Spørgsmål nummer 5. Forklar kundernes købsadfærd som købstype og beslutningsproces, når de køber Greenhouse-produkter. Vi starter med at analysere de købstyper, der kan være, når man køber Greenhouse. Vi har sagt, at Greenhouses kunder køber Greenhouse, så er der tale om kompleks adfærd. Fordi der er meget stor forskel på, hvilke tøjmærker man køber, og der er en stor involveringsgrad, før man gør købet. Beslutningsprocessen kunne for en kunde til Greenhouse se sådan her ud. Problemerkendelse. Først erkender man, at man har brug for noget nyt tøj. Det kan være en eller anden grund, enten at det man har blevet for gammelt, eller det er for slidt, og man vil have noget nyt. Så søger man information gennem vennerne eller nettet. Man vurderer, hvilket tøj, der opfylder ens behov bedst, og hvor man skal købe det hen, når det skal ved Greenhouse eller en anden tøjforhandler. Og til sidst, så beslutter man sig for, hvor man vil købe det henne. Så er der efterkøbsadfærden. Det er, om produktet lever op til kundernes forventninger, både socialt og funktionelt. Spørgsmål nummer 7. Hvilken konkurrenceform arbejder Greenhouse under? Greenhouse arbejder under monopolistisk konkurrence, fordi der er mange udbydere på det marked, de er på, og det er et heterogent marked, så der er mange præferencer mellem varerne. Spørgsmål nummer 6. Hvilke produkter konkurrerer Greenhouse med? Brug figur 9,1 side 252 i lærebogen til din besvarelse. Vi har valgt at kigge på samme produkt til samme målgruppe og samme produktkategori, fordi det er det, vi synes, der er mest relevant for dem. De to andre, de er helårige, det er ikke noget med deres konkurrenter at gøre. I samme produkt til samme målgruppe har vi Jack Jones, Solid, H&M og Levi's osv. Og i samme produkt er det alt, der er eksklusivt, som er rigtig dyre varer. Spørgsmål nummer 8. Udarbejde en kortfattet brancheanalyse for Greenhouse. For at lave en brancheanalyse af Greenhouse vil vi bruge Porter's 5 Forces, fordi den er god til at analysere deres branche. For eksempel så kan man finde ud af trusler fra leverandører. Hvis nu deres leverandører skulle gå bankerot fra den ene dag til den anden, er det godt at have nogle andre, man kan gå hen til. Og samtidig så er det godt, at der er mange forskellige leverandører, så man ikke har en fast, som kan sætte prisen for de varer, man skal have. Spørgsmål nummer 9. Greenhouse påtænker at få udarbejdet en konkurrentanalyse. Hvor kan Greenhouse indhente relevante oplysninger til en konkurrentanalyse? De kan f.eks. hente informationer hos eller ved aviser og tidsskrifter, internettet, prislister og brochurer, læsning af annoncer, prøvekøb
køb af færdige analyser, og sidst men ikke mindst salgskonsulenten.